Hej og velkommen til årets sædreview. Hej og velkommen til årets sædreview, og vi skal review mit sæde, altså plantesæde. Det her, det er en solsikke, så lad os bare hoppe ind i det. Og okay, så tænker jeg lige, at vi skifter vinkel, så der ikke se sædet ordentligt. I stedet for at sige sædet, så tror jeg, at jeg skifter det om til at sige frø. Nu har jeg en god nok vinkel, tænker jeg. Så vi starter bare med den første her. Vi har en god stak, så det er godt nok. Vi starter med den første her, som er gulerødder, som jeg kan se. Det er gulerøds sommerblanding, som ser sådan her ud. Det er alle mulige blandede farvede tomater, og de skulle plantes i april til juni, i sådan 14-21 dage, og så er de klar til juli eller oktober. Det næste, det er den her fine solsæk, men det her, det er ikke en hvilken som helst solsæk. Det her, det er en rød solsæk, eller en velvet queen, kalder man den også. Den skal plantes i maj, og så er den færdig til at blive høstet en gang til september og sådan noget. Så har vi den næste her. Det er en frøkenhat blanding. Og det er nogle blomster, som jeg har købt. De er meget fine. De ser sådan her ud. Det er bare alle mulige farvede blomster. De skal forspires i marts og april. Og så er de klar en gang til oktober. Så det er også godt nok. Så har vi dem her. En græskar. Center. Er der en kæmpe pumper, som der står. Dens rigtige navn ved jeg ikke, om jeg tør sige, det er det her, der står heroppe. Så den skal også forspires i april, maj. Og så er den klar til at blive høstet der til oktober. Omkring Halloween der, ikke? Ja, der er også lidt før det. Jeg glæder mig til at prøve den i hyggekulturbedet, hvor jeg tænker, at vi skal have den. Så har vi den her. Det er en spansk kørvel. Den skal plantes der i august. Og så efter 2 år, der kan man simpelthen tage og spise den. Den næste, vi har på banen her, det er dem her. Det er en ærteblomst. Og vi har et tema lige nu. Der er mange blomster her i. Og det er også bare fordi blomster er så fine. Så dem har vi simpelthen mange af. Og den her, den skal plantes i april og maj. Og så er den klar til at blive høst i juni eller september. Så den er god nok. Og til allersidst, så har vi den her. Og det er en økologisk solsikke. Det er bare en solsikke. Jeg tænker, jeg har set en solsikke før. Der er ikke noget specielt ved den. Den er økologisk. Så det er vel specielt nok. Den skulle se sådan her ud. Den er meget fin. Og den skal plantes i maj, og så er den klar der til august, september, hej, juli til september. Og for at det her det ikke bliver en alt for kort video, så går vi lige ud og hugger noget træ. Eller splitter noget træ til branden. Så er lige noget ekstra til jer, der ser med. Jeg kan høre, vi er inde i vaskehuset lige nu. Der er lige en vask i gang. Vi har tomater, som kommer. Jeg filmede ikke lige en video i år. Men I kan se videoen fra sidste år, hvor der er vi plantede tomater. Den vil der være længe til selvfølgelig. Men de kommer her, og det er de samme sorter som sidste år. Plus noget ekstra. Fordi at de er krydsbestøvede nemlig sidste år. Så der er nogle nye nogle her. Men nu skal vi ud og splitte noget træ. Det er simpelthen den her base, som vi skal have skåret op med motorsaven. Og så splitter vi træet. Så jeg skærer den lige op nu. Nu har jeg skåret det i stykker, så det er klar til at blive hugget. Så det gør vi bare nu. Ja, nu får jeg det her. Vi må se igen. Men vi går bare ligesom... Åh, du har forkert handsker her. Vi går bare ligesom sidste gang, og der er vi bare splitter dem hurtigt. Så det ser rigtig sejt ud. Det er sådan her, de ser ud. Her. Sådan der. Og nu splitter vi det her. Skal vi se det? Vi går i gang nu. Fuck. Så... Nu er jeg færdig, eller det er jeg faktisk ikke. Det er bare fordi, jeg ikke gider at gøre den her. Jeg gider ikke lave den her. Jeg magter det ikke. Har du set det her? Så er det 1, 2, og sådan her. Så først, så kan man splitte den her. Så man har 2, så kan man splitte den. Og det gider jeg ikke til. Det var så meget, der splittede 3 det her. Så jeg tænker lige, inden der er vi slutter den video, så skal I lige se min brændestabel. Men uden det her brænde, som jeg har lavet i dag. Fordi at det skal vi lige først op, og der skal meget 2 mennesker til at gøre det. Og jeg er alene lige nu. Så vi skal lige være 2 til at gøre det. Men vi kan stadig godt lige gå op og kigge på, hvordan brændstablen ser ud lige nu. Jeg har også det her brænde bagved jer, som jeg tog i går. Eller det her det faktisk var i dag. Det som jeg tog i går, det er allerede oppe på loftet. Så det er godt, det kan jeg se. Så lige nu der står vi oppe på den anden side af laden. Herovre på loftet, hvor vi var den anden dag. Det var da mit bord, det var i den her video. Men så kan I se her, der er brændstablen. Det er spanden, som vi får det op i. Så alt det her brænde, som er til venstre for den her stolpe her. Det her det er det, jeg har lavet i år, men der er også noget om bagved. Man kan ikke rigtig se det, men der er noget også om bagved den der store stak. Og det var det her, det var det, jeg lavede sidste år. Så der er ligesom et lille spring i forhold til, hvor meget jeg har fået lavet. Men ja, det er det, jeg har lavet. Så vil jeg bare sige tak for, at jeg har siddet med i den her video. Og der er nogle videoer her, som I kan se. Og så kan I gå ned og subscribe, hvis I vil det. Så ses vi bare i den næste video, som kommer ud på søndag. Hej hej.